min stakkels piges behov. Jeg vil elske, jeg vil leve, jeg vil have det pisse sjov. Og hver nat, når jeg sover, drømmer jeg kun om at blive kastet omkuld af en ret voksen mand i en skov. Hvis bare jeg boede i en anden kommune, hvor mændenes øjne var store og brune, og de antog mig for at være Michelle Pfeiffer, skulle jeg ikke være bleg for at råbe tjo hej for en lykkelig skæbne. Og jeg havde et job som stewardesse, så ud ligesom hende i reklame for lidt pres.